så har der været noget teknofest op. Vi har været op i morges og snakket med dem. Og vi regnede med, at det gik i sig selv på grund af vejret, men det er ikke rigtig tilfældet, ikke? Sent på eftermiddagen bliver politiet kaldt til en meget våd teknofest. Der er blevet klaget over den høje musik. Så er det. Der er ikke mere benzin på generatoren. Hej. Hej. Det er partykongen. Er det? Det lyder godt. Hvor langt er I fest? Godt stykke derude. Okay. Hvornår startede festen? Klokken. 20. Hvornår er den sat til at slutte? Når I går tør for benzin til generatoren? Så der er ikke planlagt noget? Sluttidspunkt? Hvordan kan I holde jer vågen? Jeg kan forstå, det var natten lang. Ja, altså, vi skal til sol i sofa dernede, som er tæt. Okay. Har I været flere end det her? Ja, der er været stykker. Jamen, nu siger du et par stykker. Er det en lille håndfuld mere, eller? Natten forinden har over 100 mennesker været samlet til en teknofest. Langt de fleste er nu gået hjem. Men du regner simpelthen med, at der kommer flere? Ja, der kommer. Er det noget, der er anmeldt, det her? Det er da entusiastisk i det vejr her. Ja, det må man sige. Regndansen virker, så meget kan man sige. De sidste deltagere lover at pakke sammen og forlade stedet. Så vil vi køre igen. Så går vi. Og vi skal nok være væk snart. Det lyder godt. Og så husk jeg også at tage de tomme dåser med alt det der, ikke? Nej, det er I jo ved. Hej. Tak for i dag, Selv tak. God weekend. Ja, lige måde.